Hvad går dit job ud på? Jeg er byggesagkyndig i huslejenævnet på Frederiksberg. Huslejenævnet det går primært ud på at finde nogle retfærdige afgørelser blandt tvisteligheder mellem lejere og udlejere. For at man kan finde en retfærdig afgørelse, skal sagerne jo belyses så meget som overhovedet muligt. Og det sker jo blandt andet ved, at man indhenter udtalelser, man indhenter data om de pågældende sager, og man besigtiger så også det, som sagerne går ud på. Ofte så får sager en anden drejning, efter at de bliver besigtiget, i det problemstillingerne ofte kan være svære for parterne at beskrive. Okay. Hvor tit er du som byggesagkyndig på besigtigelse sådan om ugen? Ja, altså på årsbasis har vi i huslejenævnet cirka omkring 400 sager. Ud af de 400 sager, så er det cirka 2/3, der skal besigtiges. Og en besigtigelse, man tager som regel en besigtigelse om dagen. Så det bliver cirka en 300 sager om året, der bliver besigtiget. Okay. Hvordan oplever du generelt forholdet mellem for eksempel udlejer og lejer, når du er på besigtigelse? I de fleste tilfælde er der en rimelig dialog mellem parterne. Men det sker, at jeg oplever, at parterne har så svært ved at være sammen, at det ofte kan være meget anspændt. Okay. Hvad kan klagepunkterne typisk gå ud på, og hvem klager mest, altså lejer eller udlejer, og hvorfor er det sådan, tror du? Ja, men altså, man klager jo ofte, når man føler, at der er sket en uretfærdighed over for en. Og det er jo i forhold til lejeloven. Og lejeloven er en kompliceret lov i Danmark, og derfor kan den være svær for ikke-professionelle, det vil sige for lejere, helt at forstå retfærdigheden i lejeloven. Hvem der klager hyppigst, lejeloven er en beskyttelseslov over for lejerne, så det er jo nok primært lejerne, der klager mest, i hvert fald over de klager mest ud fra de samme grunde, det vil sige som regel ud fra lejens størrelse og vedligeholdelsessager, hvor de måske har lidt svært ved at forstå, hvordan lejeloven egentlig fungerer. Hvad kigger du på, når du skal afgøre en sag? Altså, hvilke midler bruger du? Jamen, det er meget forskelligt. Det kan være, at en sag, der drejer sig om lejens størrelse, så er det jo et generelt indtryk af, hvad det er, der bliver udlejet, hvordan lejligheden er. Det kan så være ved andre emner, der bliver klaget over, for eksempel vedligeholdelsessager, det kan være skimmelsvamp, det kan være en af parterne ikke opfylder deres forpligtelser over for vedligeholdelsen af det, de har lejet eller udlejet. Og der er jo så forskellige værktøjer til at undersøge det med.
værktøjer og erfaring og viden. Oplever du nogensinde nogle former for trusler, da dit arbejde ligger grund til for dommen? I betragtning af, at det er afgørelser, vi træffer, og det vil sige, at der altid er en, der får medhold, og en, der ikke får medhold, vil jeg sige, at det er få trusler, men de sker dog. Der sker, vi er udsat for trusler og bliver truet. Og hvad gør man så for at undgå dem? Ja, for at undgå det er det jo et spørgsmål om, at man skal være så upartisk som muligt, når man er på besigtigelse, mens man behandler sagen. Når man så har oplevet dem, så findes der jo retsregler for, hvad man gør derefter.